Her er en gennemgang af ørets 7 zoner, og hvordan man skal bruge punktsøgeren. Allerførst lige en introduktion til de 7 zoner. Øret er delt ind i de her 7 zoner, som nu siger fandt. Og A-zonen ligger på tragus, ind mod den brystdel, der ligger ind mod kinden. B-zonen dækker hele konkagen, og den går rundt omkring helixroden. C-zonen er helixroden ned til B-zonen, og fortsætter hele vejen rundt i den øvre helixkant, cirka ned til Darwins zone, og går ind under helixkanten, ind bagved, ind til uterus og prostata og de indre kønsorganer. Og triangularis, den trekant her, som man kan se, hvor knæ, hofte, knæ og fod ligger. Og så har vi antitragus, den brystdel her, som er markeret. Der ligger bevægeapparatet eller rygsøjlen, og nede i den skafudfordybning, arm, albu og fingre. Og så har vi antitragus, som er den brystdel, hvor thalamus og hypotalamus ligger ned til hypofysen. Så den gule zone repræsenterer C-zonen. Så har vi D-zonen, som er lateralitetszonen, og i nogle litteratur flugter den med G-zonen, altså underkanten af lobulus. Så det egentlig er en helt lang zone her. E-zonen er fra Darwins zone og så hele vejen ned, der hvor lobulus starter. Det er E-zonen. Og F-zonen er halvdelen cirka, eller cirka en tredjedel af lobulus, og så den nederste del af lobulus er G-zonen, som går op og flugter med tæt ved tragus og antitragus. Lige der hvor øret det hæfter fast ind mod kinden, der stopper den. Og hver zone repræsenterer også et kropsområde, som er vist på den nederste her. Så vi tager lige for ovenaf. G-zonen dækker panden, og også håret hele vejen rundt. Og så har vi F-zonen, der dækker ansigtet på nær panden, så det er hele ansigtet. Og E-zonen, det er halsen og nakken. Og I kan se herover E-zonen. Og dybest set så dækker den egentlig største delen af trapezius på bagsiden af ryggen. D-zonen, det er midterlinjen for og bag, og i akupunkturen så dækker det ren og du-kanalen. Og A-zonen, det er alle kropsåbninger, det vil sige kønsåbninger, endetarm, navle, næse, mund og ører. C-zonen, I kan se, det er ekstremiteterne, det er den gule zone her, og armene både for og bag. Og til sidst så har vi B-zonen, som dækker torso og abdomen og ballemusklerne bagtil. Og det er så repræsenteret i øret som vist her. Vi går lige til den næste side for lige at få nogle indikationer på de forskellige zoner, hvordan det kan bruges. Jeg zoomer lige ind her. Vi tager lige
A først her. A-frekvensen, den dækker som sagt kropsåbninger, og den er god at bruge, hvis der er for eksempel slidgigt, ødemer, allergier, og den virker også antiinflammatorisk og til nerveforstyrrelser, posturale problemer. Altså, den generelt er min erfaring, at den kan bruges til alt, hvad der hedder inflammationer. Der bruger man typisk af. Nogle gange så kombinerer man også 2 forskellige frekvenser, så der kan godt være 2 frekvenser, som kan være dominerende. Så derfor så giver man selvfølgelig bare begge frekvenser. Og hvis man bare vil give A-frekvensen, lad os sige, at der er en, der har gigt, så kan man på A-zonen heroppe give frekvenser på den zone her, for at kroppen den kan ligesom reetablere den frekvens i kroppen igen. Hvis man går ned til B-zonen, som dækker bryst og abdomen, den bruger man så til for eksempel også til noget artrose og fibromyalgi, metabolisme mellem celler. Så jeg oplever ofte, at A og B, de ofte bruges sammen. Især ved kroniske tilstande. Så har vi sådan noget som muskelvæv og brystsmerte hos fordøjelsesrelaterede problemer, ikke mindst. Fertilitet og fødevareintolerancer og også allergier og luftveje osv. osv. Som man kan læse om i papirerne her. C, det er primært til muskulære problemer, men også til fertilitet, hvor blandt andet nyrer og genitaler og ja, den er rigtig god, C-frekvensen til bevægeapparatet især. D-frekvensen, alt hvad der hedder, jeg vil næsten sige alt neurologisk, især omkring, den virker rigtig godt til demens, Parkinson, Alzheimer, stress, så alt blodforsyn til frontallapperne er den også rigtig god til. Og så er der E-frekvensen, den er primært til smerter. Alt hvad der hedder smerter, så kan man bruge E-frekvensen og behandle på E-zonen. Finde punkter, der er aktive på E-zonen til alle former for smerter. F, det er til hypotalamus, så den er også vigtig i forhold til alt hvad der hedder behov og bevidsthed, og også thalamus. Den er også god til heling af sår og ar, og så for eksempel hvis der er sår, der ikke vil hele, så kan man bruge F-frekvensen på den zone her. G-frekvensen, det er primært til alt hvad der hedder kognitiv, altså psykisk adfærd, og hvad det kan afføde. Altså det kan være angst, depression, hysteri, overbekymring, indsovningsproblemer osv. osv. Så der søger man selvfølgelig bare på G-zonen. Nu vil jeg lige vise, hvordan man bruger punktsøgeren til det her, sammen med øret. Så jeg har lige et øre her, eller et par ører. Vi tager lige den forrige side, og så har vi lige skemaet heroppe. Jeg tror, vi tager det øre her. Sådan der. Og så tænder vi for apparatet. Sådan der. Og lad os sige, at der er en, der er overbekymret. Så søger man selvfølgelig ned i lobulus, som I kan huske heroppe. Der er G-zonen. Vi søger i lobulus her. Og vi vil gerne have G-frekvensen. Så trykker jeg på M. Der. Og finder frekvens, eller hvilken frekvens jeg vil gerne søge. Her har vi B, A, B, og så siger vi, at jeg vil gerne have G-frekvensen, og den er der. Og lige snart jeg har fundet den, så trykker jeg på M, og så, lige så snart jeg
trykker på T, det kan jeg lige gøre her lige, så kan I se, så vælger jeg G-frekvensen. Så det jeg gør nu her, det er, at jeg går ind i øret og søger med punktsøgeren. Og nu er det selvfølgelig, den vil så hyle, hvis jeg finder et punkt. Lad os sige, at vi finder et punkt her. Bum. Jeg sætter lige en prik her, fiktivt. Sådan der. Så sætter jeg punktsøgeren på, så trykker jeg på T'et her. Så kan I se på punktsøgeren, så behandler den. Og der holder jeg den cirka et halvt til et helt minut. Halvt til et helt minut. Og inden da, der har jeg selvfølgelig lige søgt, om det er et guld- eller sølvpunkt. Nu søger jeg lige igen her, et nyt sted. Lad os sige, at jeg finder et punkt hernede også. Lad os sige, at det er et sølvpunkt. Så sætter jeg en sølvnål i her, når jeg skal have nål i. Og hvis det var et guldpunkt, så sætter jeg en guldnål i. Og så behandler jeg lige først. Så ser vi lige, at jeg har fundet de to steder der. Så den her, den kan fx være et sølvpunkt, og den der, den kunne være et guldpunkt, eller omvendt. Så det sætter jeg nål i efter, hvad punktsøgeren den har fundet. Så er jeg egentlig behandlet problemstillingen relateret til stress for eksempel. Lad os så sige, at der er noget med fordøjelsen også. Der kan være noget allergi, eller noget astma, eller hvad man nu kan finde. Så går jeg ind igen i punktsøgeren, og finder B-zonen. Trykker her. Og E. For at finde der, ja. Og så søger jeg ned til B. Der. Så trykker jeg M igen. Og så er jeg klar til at gå ind og søge i B-zonen. Og så søger jeg i B. Så kan man sige, at jeg finder måske et punkt her. Og det er vi siger, at det er et guldpunkt. Og så behandler jeg med frekvensen her, kan I se. Det kan I se deroppe, jeg behandler nu. Og jeg sætter lige en prik for, at I lige kan se, hvor det er hen. Hernede, og det er leveren, siger vi. Den zone her. Den øvre del af leveren. Og så efter at have behandlet, så sætter jeg en permanål i det område der. Så har jeg også behandlet det og givet frekvenser samtidig med. Og sådan kan man blive ved med, og hvis der er noget på bevægeapparatet, så går jeg ind. Lad os sige, hvis der er en, der har ondt i knæ, så ved jeg, at C-zonen, det er gult, og knæet ligger herinde i den zone her, så det behandler jeg med C-frekvensen. Så går jeg ind i øret her, går først lige ind i punktsøgeren, eller i finder. Der har vi B, som vi lige har brugt, og der så går jeg ind og vælger C, og trykker M igen, gå ud, og gå ind og søger i triangularis, I kan se den trikant, og finder knæet her for eksempel. Og så behandler jeg med T'et her, treatment. I kan se her. Så behandler jeg et halvt minut, og jeg har måske fundet et sølvpunkt, siger vi igen. Og så bare for illustrativt sætter jeg lige en prik her, og så sætter jeg en permanål i der. Så har jeg både givet frekvenser, og jeg har givet ørepunktur ud fra, om det er et guld- eller sølvpunkt. Og det er sådan set den måde, den nemmeste måde at lære frekvenserne at kende, men også at lære zonerne at kende på. Og så er der så mere avancerede metoder, som kommer i en anden video, hvor man både kan bruge farver, og man kan bruge frekvenser kombineret. Men det her det er en god start
til at lære apparatet at kende, og lære frekvenserne at kende. Og hvis man er til barfrekvenserne, så er det sådan set det samme, man gør. Man trykker på M igen, E, finder der, og så herover der finder man med de to her, søger man, der er så bar, det var Reinecker, her bar, og etteren, det svarer til, B1 svarer til A-frekvensen fra Nogier, B2, nu skal jeg lige tilbage igen her, og B2 her, er samme som B-frekvensen hos Nogier, B3 er samme som C, B4 er det samme som D, B5 er samme som Nogier E, og B6 F, og B7 er det samme som G-frekvensen. Så der kan man, hvis man er til bars frekvenser, så kan man bruge dem også på fuldstændig samme vilkår. Lad os sige, det er B1, det er A. Og så kan man gå ind i A-zonen og søge og give frekvenserne og finde ud af, om det er et guld- eller et sølvpunkt også på samme måde. Det var lige en kort introduktion til, hvordan man kan bruge punktsøgeren og give frekvenser. Og i stedet for at give frekvenser med punktsøgeren her, så kan man også bruge laser, hvis man er til det. Og man kan også bruge pulsen til at søge efter de forskellige frekvenstyper.